Husk at like alle mine film ude på YouTube. Jeg vil blive rigtig meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube, når I får tid til det. Og det er bare, så I ved det, så nu ved I det. Som de stadig ikke afslører for hinanden. Jeg har stort set ikke noget negativt at sige om huset her. Dejlig beliggenhed, fantastisk arkitektur. Jeg har skrevet det meget originalt hjem, og det er usentimentalt, og det sætter jeg altså virkelig stor pris på. Så har jeg skrevet, at der er nogle små skønhedsfejl rundt omkring, men i det store hele, rigtig skønt hjem. Jeg giver et Nissan. Er på toppen og har en udsigt, som er på toppen, og som fysisk ligger på toppen på kanten af skoven. Det kan jeg vældig godt lide. Det er meget charmerende, og det er meget, meget sjældent. På den anden side vil jeg sige, at det er også meget maskulint, og det er et meget råt udtryk. Ja. Jeg vil betegne det her som en gang crossfit for indretningsarkitekt. Ja. Det her hus, det er en overraskende, dramatisk udsigtspost. Men det trænger til en kærlig hånd udvendigt. Jeg giver huset et nital. Sidste bolig i regionen er en lejlighed. Lejligheden ligger med udsigt over Aarhusbugt i den gamle ejendom Mejlborg fra 1897. I den 265 kvadratmeter store lejlighed bor Birgit og Kim, og det har de gjort siden 2006. Men inden de flyttede ind, totalt renoverede de lejligheden.